Nu. Who has Jack? Så kom kan. Han har magasin i hånden, for fanden. Så han har magasin i hånden. Det er Gunnar. Det er Mikkel. Det er Mr. Shoot. Og det er Michael. Skynd dig nu for helvede. Kom nu. Skynd dig nu. Det er helt seriøst. Han har gjort det der, ikke? Han er bare en største idiot. Og jeg mener det virkelig. Hvad er det stopper med den? Tryk igen nu.